Hej, det er så en Shelter SG-kopi med to humbuckere direkte ind i en DG40, en 40 watt guitarforstærker. Skal vi lige prøve at høre, hvordan det lyder. Lidt bluesagtig lyd her. Og den kan spille højt. At spille med en lidt jazzet lyd her. Hvis vi slår over på pick-up'en hernede, så kommer der lidt mere treble på.